mistake. Fala, like, what do I... Frederik, jeg tænkte på, at ja, du skal hjælpe mig med det nummer, men jeg ved ikke, om du har lagt mærke til en ting, det er, at jeg er buetaler. Har du lagt mærke til det? Nej. Nej. Men jeg har bare et problem, jeg er ved at løbe tør for buetaler-dukker. Så jeg tænkte, du skulle være min buetaler-dukke. Så Anne sad dernede og tænkte, åh, nej, nej. Så ved du, lige om lidt, så mærker du min hånd glide langsomt ned rundt på dig. Lidt chance. Men jeg ved godt, at I tænker, at der er børn til stede og alt muligt. Men det er bare rolig. Jeg udfører det, der hedder sikker dukkeføring. Så bare rolig. Så du skal bare snakke helt bag på dig. Og nu når der er lidt børn til stede, så synes jeg godt, vi kan synge en børnesang. Så lad os synge den der, der hedder Tommelfinger. Tommelfinger, hvor er du? Her er jeg. Og det gas, Frederik. Jeg har slet ikke tænkt mig at bruge handsken. Det er nej, kom da. Kom lige derovre. Bare roligt, der sker ikke mig noget. Det lover jeg nu. Ved du hvad? Frederik, hvordan Frederik? Bare helt roligt. Bare stille dig herovre, der sker ikke noget. Bare roligt. Kom herovre. Så Frederik, nu gør vi det, at hænderne op og lommen. Det er mig, der underholder. Frederik, nu gør vi det, at... Frederik, nu gør vi det, at... hvis du kigger lige frem, prøv at se, kom lidt tættere på her. Sådan, ja, sådan, det er meget fint. Sådan, ej, hvor du er anspændt. Sådan der. Nu gør vi sådan her, nu trykker jeg dig her på nakken. Og når jeg trykker dig på nakken, så åbner du munden. Prøv en gang sådan der. Og så skal du lukke munden igen, og så bliver det meget akavet det her. Jeg prøver at trykke to gange sådan her. En og to. Ja, det går meget godt. Ja, ja. Ved I hvad så? Så prøver vi lige at lægge stemme på. Er du klar til det? Ja. Det ligner en dårlig tysk dobbeltfilm, det her gør det. Scheisse. Ich bin sehr geil. Okay. Ich bin sehr geil. Ja, ja, ja. Ich bin sehr geil. Nej, jeg tror ikke, det går det her. Jeg har en god idé. Du skal se her. Jeg har lige taget sådan en her med til dig i dag. Fordi at, du kender den godt hjemme for dine forældres soveværelse. Der er bare en kugle foran. Skal du se her? Sådan. Ja. Det må du altså undskylde, den er lavet til et menneskehoved. Men vi prøver lige lige med, ikke også, Frederik? Skal du se her, Frederik? Nu gør vi jo lige det. Vi skal varme lidt op, ikke også? Og vi skal lige finde en god mandig stemme, der passer til din fysiske fremtoning. Skal vi ikke gøre det? Frederik, ja. Der blev jeg lidt overrasket. Det kan jeg også. Frederik. Ja. Jeg blev faktisk lidt overrasket. Det kan jeg også. Vil du lave lige om på din stemme? Nej, jeg kan godt lide den. Du kan godt lide din nye stemme? Ja. Okay, fint. Jeg kan også godt lide dig. Og hvad for noget? Jeg kan også godt lide dig. Frederik, sådan er jeg altså ikke. Sådan er jeg. Okay. Ved dine forældre det? Nu gør de. Okay, Frederik. Frederik, prøv at if you want my daddy, anything I'm sexy, come on, baby, let it show. Oh, yes. Okay, prøv at høre, Frederik. Frederik, jeg tager lige... Frederik. You can leave your head on! Nej, jeg har tøjet på. Nej, ikke længe. Okay, prøv her. Frederik, hvordan har en god idé, hvis du... det kommer ikke snart. Nej, prøv her. Frederik, jeg tror lige, vi skal varme lidt op. Jeg synes, din stemme er en lille smule høj. En lille smule høj, så jeg tror lige, vi skal varme lidt op. Skal vi ikke gøre det? Yeah. Vi varmer lidt op, så gentag lige efter mig. Sig sådan her. La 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 la. Kan du sige sådan? La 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 la. Nej, du skal sige. La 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 la. Frederik, ja. Du modarbejder mig. Skide lige glad. Okay. Frederik, hvordan, jeg har en kunde. Hvis nu, hvordan, nu prøver vi lidt rollespil her. Ligesom med i klubben. Ja, prøv her. Nu gør vi det, at vi leger, at du er en farlig sørøver, der siger arrrr. Prøv at sige sådan. Miau. Nej, du skal sige arrrr. Miau. Nej, du skal være en farlig sørøver. Nej, jeg er en lille nissekat. Nej, prøv at høre. Ligesom med i klubben. Nej, prøv at høre. Hvad er det for en klub? Nej, det er ikke. Frederik, jeg tror lige... Frederik, jeg tror... Frederik, jeg har en god idé. Du står og kalder dig Frederik. Ja. Hvis du vil
gør det, vi finder på et kunstnernavn til Frederik. Et rigtig godt kunstnernavn. Et kunstnernavn, et sexet et. Nej, bare et kunstnernavn, som du kan optræde under. Det kan være, det hjælper dig med at komme ind i rollen. Skide god idé. Okay, godt. Du må ikke bande med det. Skide godt. Men hvis du gør, du lige prøve at tænke dig op. Prøv at tænke på et rigtig godt kunstnernavn, du gerne vil hedde. Tinka, tinka, tinka. Godt. Mens Frederik han så lige tinka, tinka. Mens Frederik har lige så Frederik, vi kan ikke snakke samtidig. Nej, så går der heller ikke. Lige om lidt, så tæller jeg til tre. Tre. Og når jeg tæller til tre, hold op. Så skal du afsløre dit nye kunstnernavn. Er du klar til det? Ja. Okay. Men inden jeg har talt til tre, jeg skal tisse. Ikke lige nu, vi står lige midt i dit nummer. Inden jeg har talt til tre. Nu er det for sent! Åh, nej. Okay, prøv her. Frederik, jeg tæller til tre, og du skal afsløre dit nye kunstnernavn. Er du klar til det? Ja! Men inden jeg har talt til tre, så skal du lige tænke på, det her kunstnernavn er nok noget, folk herinde i dag vil kalde dig rigtig, rigtig længe bagefter. Og skal tænke på, der sidder et helt bord dernede, der videofilmer det. Der sidder også et bord dernede, der videofilmer det. De sidder også der og videofilmer det. Og de kan jo finde på at lægge det ud på YouTube. YouTube, må de godt det? Yeah! Og Facebook. Og Facebook selvfølgelig. Jeg husker tagger. Jeg husker tagger. Så. Mine damer og herrer, nu tæller jeg til tre, og vi afslører de nye kunstnernavn. Er du klar, Frederik? Ja. Okay. Mine damer og herrer. Frederiks nye kunstnernavn fremover vil være 1, 2, 3, Trunde! Nej, prøv at du kan altså ikke hedde Trunde. Skide helt glad. Okay, men jeg gider ikke det her, men kan du ikke vinke farvel til dem, der sidder dernede? Kan du ikke farvel? Så til dem, der sidder dernede. Tudelø! Og til dem, der sidder og videofilmer hernede. Fuck ja! Yeah. Okay. Det er altså, jeg synes, vi skal give Frederik Trunde, undskyld, Trunde, en rigtig sådan... Nej. Jo, nu skal du sætte dig ned. Nej. Sæt dig ned. Nej. Sæt dig ned. Nej. Hvorfor ikke? Jeg har ikke danset endnu. Okay, du vil virkelig gerne danse? Ja. Hvad vil du gerne danse med? Råber en Gangnam Style.